sige, det er det er blandt andet, at device det er så centreret omkring de kontaktpersoner, som jeg bruger hver dag. Det vil sige, det er ret let at finde ud af, hvad der sker rundt omkring mig. Hvem der har lavet de seneste tweets, eller skrevet det sidste på Facebook. Det vil sige, i hele kontaktbogen, der kan man faktisk få alt information omkring dem, man kender. Fordi den samler Twitter, den samler Facebook, den samler LinkedIn, den samler egentlig alt det information, som folk de deler på deres sociale netværk. Det samler den et sted. Her er det en kammerat, som hedder Alexander, som så har alle sine ting. Og herinde der kan jeg simpelthen gå ind og finde hans billeder. Jeg kan finde hans seneste tweets, hans seneste ting på Facebook. Og det samler hvad skal man sige, Windows Phone på en helt speciel måde i forhold til alle andre platforme. Så man vil opleve, at hvis jeg på mit Windows Phone device her eksempelvis finder en person i telefonbogen, så vil jeg kunne få ret meget information omkring den til. Men tog jeg nu min iPhone eller min Android eller noget andet, så vil der kun være de der standard ting omkring den kontaktperson. Og så vil man skulle ind og finde dem i hver sin applikation bagefter. Det vil sige, at man skal ind i Facebook for at se, hvad skete der på Facebook. Man skal ind i Twitter for at se, hvad skete der på Twitter. Men her, der samler den bare det hele. Det er noget af det, der er unikt ved Windows Phone. Og så samler den selvfølgelig UI'et, det er delt op i sådan nogle store tiles. Eller det, der hedder Metro UI. Det er faktisk en måde, hvorpå at man sådan ret hurtigt kan se, om der er sket noget nyt på ens telefon. Via sådan ikonografi. Altså ved store ikoner. Faktisk den måde, som vi hver dag manøvrerer rundt i vores hverdag ude på gaden med vejskilte. Hvor man faktisk bare med et øjebliks kig på et skilt ved, hvad det er, man skal. Og det er faktisk samme måde, som UI'et er bygget op på Windows Phone. Men hvad er det for nogle ting, der skiller Nokias Windows Mobile ud fra alle andre Windows Mobile-telefoner? Allerførst så er det jo best in class kamera. Det er noget af det, vi altid har været rigtig, rigtig gode til. Så der er selvfølgelig et Carl Zeiss optik i Windows Phone her. Eller Nokia med Windows Phone. Så har vi brugt rigtig lang tid på at designe selve produktet, altså i polycarbonat i et stykke, som gør, at produktet ikke knirker og virker rigtig solidt. Og har best in class antenne-signalforhold. Det vil sige, at der er ikke nogen problemer med antenne-signalforhold, som vi ser på mange andre smartphones, som er derude i det ganske land. Så har vi adderet Nokia Drive med navigation til hele verden. Gratis, det er med i produktet. Og der kommer også Nokia Maps. Nu har jeg det ikke lige installeret på den her, men det kommer. Så det er nogle af de ting, der gør, at Windows Phone eller Nokia med Windows Phone, det adskiller sig i forhold til nogle af konkurrenterne. Og vi kommer til at bygge det ud, blandt andet med Nokia Music, og der kommer en række andre ting, som kommer løbende hen over tid. Så det er de ting, der er forskellen, som Nokia Windows Mobile har, som HTC's ikke har? Ja, det er nogle af de der helt klassiske Nokia-kvaliteter, som vi altid har været rigtig gode til. Drive, det er noget som navigation, gratis navigation til hele verden. Det er bedst mulige antenne-signalforhold. Det er bedste kameraoplevelse. Og så mener vi også, at vi har skabt et produkt, som for det første har sådan et head-turning design, hvis man skal sige det på sådan lidt frækt engelsk. Men i hvert fald så har produktet et ID eller et udseende, som gør, at man lægger mærke til det i forhold til mange af det, vi ser. Er det top-telefonen, den der? Det er helt sikkert vores top-smartphone med Windows Phone. Hvad kommer den til at koste? Den kommer til at koste lige omkring 3.500 kroner på det danske marked med en 16 GB version. Ja. Og med 32? 32 fås ikke faktisk, så den kommer altså kun med 16 GB og, eller ikke kun, men 16 GB, og så kommer den med 25 GB plads i skyen med SkyDrive. Ja, okay. Så man så er en gratis tjeneste med, så når man køber produktet, så har man den del med også. Ja, for der er jo ikke plads til... der er ikke nogen memory slot, nej, lige præcis.